jeg er allerede væk herfra. Under fugle og på gaden synger aftenlyset langt. Han blinkede helt tom på vejen, men jeg kan se det helt klart. Slipper tankerne i tål mod det sidste jeg tænkte på. Smilet kommer nemt, når du åbner døren og hjertet igen. Kun kærligheden kender mig her. Kun det, der tænder lys i natten ved en seng. Jeg krydser tårne for mig, ja. Kys mørket i et fjæs, jeg ikke længere kender selv. Åben barn er det der. Kommer du, kommer lys, kommer smilet nemt. Med et håb, der mærker stadig. Kommer alle mine drømme, jeg kun dig igen. Hvorhen du er, barn jeg igen. Oh, yeah. Vi går mod dagen gennem pladen. Du gav mig farven i dig. Du har sommeren i blodet. Holder hjertet varmt i mig. Her kan vi gå uden at sige meget. Vi gemmer det vi tænker på i et minde der skal stå på en himmel der var så blå. Smilet kommer nemt, når du åbner døren og hjertet igen. Kun kærligheden kender mig her. Kun det, der tænder lys i natten ved en seng. Jeg kysser tårne for mig, ja. Kys mørket i et fjæs, jeg ikke længere kender selv. Åben barn er det der. Kommer du, kommer lys, kommer smilet nemt. Med et håb, der mærker stadig. Kommer alle mine drømme, jeg kun dig igen. Hvorhen du er, barn jeg igen. Britt Bremsen, Ugebladet. Hvad synes du om kampen i dag? Jeg kommer sløjt ud fra start af, men reducerer og tager faktisk kun med en enkelt pind. Jeg synes, det er OK comeback, men generelt sløjt niveau herfra. Du præsterer ikke, som du plejer at gøre. Hvad har du at sige til det? Ej, det er klart, når I er vant til at se mig i så højt niveau, som jeg normalt præsterer på, så kan jeg jo godt se, at i dag der falder jeg fuldstændig uden for rammerne. Så jeg beklager på alle medrejsende fans. Undskyld. Jørgen Skovbo, natur er fed. Du har fået en ring i øret. Hvorfor er det i bysset? Det har simpelthen noget at gøre med, at jeg har et stramt forhold til Chimex. Chimex, det må lige uddybe. Det er fordi, jeg har rejst meget i Thailand, og det har været en kulinarisk oplevelse, vil jeg sige, på mange punkter. Og det har udfordret både mig og min seksuelle horisontale linje. Det har været spændende, vil jeg sige. Når du siger horisontale, hvordan er det så? Det er mest sådan vandret liggende. Hvordan? Det kan jeg desværre ikke komme ind i detaljer på. Har det påvirket dit spil? Det har påvirket mig groft. De sidste 3-4 dage har jeg døjet med en form for begyndende gonorrhea, men min læge siger, at det skal jeg nok komme over. Gonorrhea, det må du lige uddybe. Jamen, du kender det nok fra din egen læge af, har jeg hørt. Vi deler jo læge, så du ved, stadiet, hvor det begynder at klø lidt ned i skridtet, det må man tage med. Normalvis får man tyndskid af at rejse til Thailand, men det klør foran på mig. Vi er alle sammen overrasket over dine kommentarer i dag, og det ved du godt på mange punkter. Men kan du se nogen fremgang i forhold til dit spil? Absolut ikke i dag. Der døjer jeg med klart det laveste niveau, jeg har præsteret i lang tid. Og jeg er absolut klar over, at jeg må jo nok... kan jeg lige få mikrofonen på afstand? Tak. Og så, der vil jeg meget gerne beklage og selvfølgelig sige, at jeg skylder selvfølgelig klart det næste. Det var langt under niveau. Er du klar til at sende en offentlig beklagelse ud? Jeg ved ikke, om jeg skal gå offentligt, men jeg kan beklage på hele klubbens vegne og sige, at jeg er ked af, at jeg skuffer hele klubben på min kontrakt her. Det er langt under niveau, og selvfølgelig undskyld for alle de medrejsende. Det er Nielsen, Finans. Vi ved jo, at det... Finans, så skal du snakke med kasseren. Det har ikke noget. Vi ved jo, at
at der har været store pengepræmier på spil i aften. Du ender så ikke med at fordele det. Hvordan vil du så klare din gæld til, efter dit overdrevet heroinmisbrug? Og det er jo vanvittigt, når man tænker på, at jeg har spyttet i hvert fald 2/3 af pengepuljen i altså mit beløb er jo klart 2/3 af beløbet. Hvordan vil du klare resten af aftenen uden det beløb? Jeg må se, om jeg kan finde Thailander. Er der penge i det? Nej, men de plejer at være billige. Apropos Thailander, så kok fra Singapore. Altså Bangkok. nej, bare kok. Bare kok. Jeg hedder bare kok fra Singapore Airlines. Hvad synes du om at flyve med asiatiske fly? Det har været en prikkende oplevelse, vil jeg sige. Lidt under de europæiske standarder, vil jeg nok have lov at sige. Der plejer at være lidt mere service, men til gengæld denne gang i asiatiske sammenhænge har der været en del mere massage. Men hvad synes du om maden? Asiatisk mad? Ja, men altså, nu er jeg jo på kost fra klubbens side af stram diæt, vil jeg sige. Det har givet en... Men det har så ikke været godt? Det har ikke været formgivende, det har ikke været formgivende. Klart, jeg døjer stadig med dårlig form og mave, vil jeg sige. Det kan se. Tak. Hvordan synes du... Jeg skal lige høre undskyld en gang, hvor var du fra? Helsekostbutikken Sindfuld. Mit abonnement er udløbet. Jens Werner... Hoftepleje. Jens Werner hoftepleje. Hvad siger du til hofterne? Er det hvad de har? De er jo næsten som nye, efter Mathias har leget lidt med dem, som man siger. Men ellers, Mathias har gjort et fremragende stykke arbejde. Han har slævet dem til og lige smurt dem lidt i ledene. Og han smurt mange steder, men det var lækkert. Men det forklarer selvfølgelig ikke niveauet inde på skiven i dag. Langt under niveau, beklager. Det er Mikagård. Se og hør. Vi har hørt om en episode i omklædningsrummet om en konkurrence, som blev taget af træner. Hvordan forholder du til den situation? Det er desværre så mange år siden, at den er forældet ved skat. Så det kan ikke komme ind. Nu siger du skat. Jens Werner fra skat også. Du skylder meget skat. Hvad har du sige til det? Sidst jeg tjekkede min årsopgørelse her sidst, så stod der, at jeg skulle have 1100 kroner tilbage, så jeg har ikke gjort det godt nok, kan man sige. Hvor meget skal du tilbage? 1100. 1100? Så jeg har ikke gjort det godt nok. Det var ikke meget. Nej, men til gengæld har jeg ikke snydt nok, eller jeg mener, jeg har ikke gjort det godt nok. Det er modtaget. Jens Werner, tak for det. Tak for jer. Jens Werner. I'm på vej, men jeg kan se det helt klart. Slipper tankerne i tål mod det sidste jeg tænker på. Smilet kommer nemt, når du åbner døren og hjertet igen. Kun kærligheden kender mig her. Kun det, der tænder lys i natten ved en seng. Krydser tårne for mig, ja. Kys mørket i et fjæs, jeg ikke længere kender selv. Og hvordan er der i dag? Kommer du, kommer lys, kommer smilet nemt med et håb, der mærker stadig. Kommer alle mine drømme, jeg kun dig i det. Hvorhen du er, når jeg igen. Vi går mod dagen gennem pladen. Du kan mig fange i dig. Du har sommeren i blodet. Holder hjertet varmt i mig. Her kan vi gå uden at sige mig. Vi gemmer det vi tænker på i et minde der skal stå på en himmel der var så blå. Smilet kommer nemt, når du åbner døren og hjertet igen. Kun kærligheden kender mig her. Kun det der tænder lys i natten ved en seng. Jeg kysser tårne for mig,